Oh, velodo. Hvem sagde det? Oh, som den flæsk op eller knøder. Nej, jeg gider ej. Din bølle, nu skal jeg ødelægge dig. Som I ser, skal I respektere naturen, fordi vi har kun en måde natur, og vi forurener mere og mere, og til sidst vil træerne uddø, og så vil vi mennesker også uddø, da vi ikke får luft fra træerne.